Da jeg jo kan mærke en forskel på min, ryg, når jeg bruger det her LTS, jamen, så er jeg også nødt til at bruge det på mine fødder. Da jeg rider ret mange heste lige i øjeblikket, så er min krop lidt presset, og jeg ordner rigtig mange ting ude i stallen også, så jeg går rigtig meget. Så vil det sige, at så slider jeg min knyst der, og min hælespore har sat sig lidt her i siden også nu. Og det er kun venstrefodet, den er galt med. Og det er faktisk venstrefodet, at jeg slider mindst, når jeg rider, og højre, jeg slider mest, når jeg rider. Så det må også være noget at gøre med, og jeg har også, jeg læner mig også mest til højre. Jeg har virkelig mange skavanker, så højre side, den får på ryggen, og min fod får venstre her. Så, og det hjælper på ryggen. Jeg har overhovedet ikke øm, når jeg så går ud om morgenen og skrider, når jeg har haft det her på i 10 minutter. Så nu giver jeg også lige det her 10 minutter, inden jeg skal ud og undervise. Så håber vi, det redder min krop. Over and out.